Velkommen til. I dag skal vi prøve våbenbunker Only Talents. Jeg er rundt omkring på kortet, og ned i dem er der noget sindssygt godt loot. Men der er et stort problem, for de åbner først i tredje zone, så indtil da skal vi overleve helt uden våben. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere os, der kommer til. Det er gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge Go Gold Day i items, som det vil sætte enormt stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget Gold Day merch på goldday.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Og der har vi altså en af de der bunkers der. Altså 9 af dem i alt på hele kortet. Men problemet er, at det ikke er alle 9, der åbner. Så vi skal altså lige se, om den er åbner overhovedet. Og hvis andre lander her, så skal vi bare væk i en fart, fordi jeg kan altså ikke fange nogen. Og der er der faktisk. Det er ikke så godt der. Hvorfor skal du lige lande her? Altså min bil der. Så må vi finde en anden bunker, fordi jeg kan ikke bruge nogen våben. Så jeg kan ikke få jeg dræbt hende på nogen måde. Så det er altså vores våben, der skal være for bunkeren af. Så når vi på et tidspunkt får kills, så vil jeg gerne tage deres armo, mats, healing. Sådan nogle ting kan vi godt tage. Vi burde måske også gå ud og farme op og måske få noget healing, fordi det må vi altså gerne holde. Men våben, det kan vi først få, når bunkeren åbner. Det gør det altså først i tredje zone. Så indtil da skal vi bare flygte fra folk. Lad os lige prøve at køre op her, så vi kan finde noget loot. Der var et hegn. Lad os prøve, så vi kan finde noget loot her, som vi må tage. Byen der kan vi ikke tage. Shotgun kan vi ikke, men skuden kan vi godt. Der er der. Åh, chok, jeg fik utrolig en person, fordi den der. Jeg tester dem, men den kan vi godt smide. Hold big shield. Det er super. Jeg tester den her. Der er mini C. Okay, så får vi da full shield. Det er en meget god idé. Så kan vi ikke bare blive sniped i kroppen. Så skal vi altså snipes i hovedet, hvis der. Lige få farvet nogle mats og tage et medkit med. Der er en der. Så er vi dem, der er taget væk, fordi det går altså ikke det der. Der er stadig en våben. Så vi ses. Der var en til der. Selvfølgelig er der nogen overalt lige nu. Burde vi tage en anden bil? Det tror jeg, vi gør, fordi den kan altså køre lidt hurtigere. Lad os lige få frem noget mere. Det er så mærkeligt at løbe rundt helt uden våben. Og det næste problem, det bliver helt klart, at når de der vold lige på et tidspunkt åbner, og tænker, hvis der er andre ved dem, så kan jeg jo ikke komme derned. Men her der har vi en vold, lad os se. Er der kæder rundt om? Det er der faktisk. Så det vil sige, når der er kæder rundt om, så åbner de altså ikke spillet. Du skal faktisk ud og finde en anden vold. Der er en til der på ziplinen. Men heldigvis er der god tid til at finde en vold. Spørgsmålet er bare, om vi kan finde en vold, der ikke er kæder. Der er en til vold hernede. Like vold. Hvad hedder det? Bunker? Lad os prøve at se, åbner den, eller er der også kæder? Ja, den ser ud til at åbne. Okay, nice. Der er en floorberry. Så skal der ellers bare faktisk noget metal, fordi det er også meget godt at have. Hvad er der en derovre? Nu skal jeg bare løbe væk, fordi jeg kan overhovedet ikke fange dig. Det er godt at gå derned og se, om der er noget spændende loot. Jeg tror næsten, vi skal køre derned, fordi altså, hvis der er nogen dernede, så kommer man nok ikke til at kunne løbe væk. Altså, lige vende rundt sådan her. Det så næsten pænt ud. Jeg kunne lige smadre et par ting, der stod der. Spændende her. Der er et big shield. Og flere skud. Så altså healing, det går vi ikke ned på. Det er nok også meget godt at have flere medkits med, fordi hvis nu vi skal helt ud i stormen. Der kommer en derude i vinduet, som I kan se. Jeg tror, vi dropper en mini. Tag bandage med. Skal du indenfor? Jeg tror bare, vi skal ud til bilen nu. Så løb ind i bilen. Den der åbner ikke endnu. Og hvad gør hende dernede? Hun står stadig og kigger den vej her. Jeg kan ikke gøre noget. Så skal vi næsten køre hen til en anden bunker. Det tror jeg, vi gør. Fordi den der får jeg ikke i fred. Så vi må altså køre videre igen. Og den nye bil kunne vi også have brug, fordi jeg synes, det var sjovt at skyde mit hjul. Så det var da egentlig meget fedt. Må ikke, vi kan finde en bil hernede. Heldigvis kan den godt dreje, fordi hvis der var forhjul, der havde røget, så havde det været så svært at dreje. Og der er ikke engang en jeep der. Jeg plejer altid at holde en. Men ikke til den kan vi tage. Okay, der er en bil her. Jeg skal bare lige have smadret sådan, så den kan komme ud en gang. Så er det ind i bilen. Og så er det med at tage afsted. Så kan der være en bunker herovre omkring. Der er allerede blevet bygget, så det kan godt være, at jeg bliver skudt efter. Jeg er længere fremme. Og der er også skadet rundt om. Den kan vi heller ikke komme ind i. Så vi skal bare ud på vej nu. Ved til næste. Og zonen, der er ved at lukke nu, det er altså anden zone, som vi kan se. Men først når tredje zone lukker, at vi kan komme ind til voldsene. Eller bunkerne. Jeg bliver ved med at kalde dem voldsmænden. Der er bunker. Lad os se bunkeren, der er hernede. Er der kæder på den, eller vil den åbne? Lige sin vil åbne. Okay, nice. Der er altså ikke nogen kæder. Så skal der bare ikke komme nogen personer hen. Ligesom der gjorde ved den anden bunker. Det var så ærgerligt. Og nede i de der bunker der kan man altså få op til 400 guld. Og så er der tre sindssygt gode chest. Hvor de åbner nu. Okay, kom så. Den der lyd, der har jeg ventet på i så lang tid. Så skal der bare ikke komme en. Det vil være det værste. Sådan, når jeg tredje zone bliver vist. Så det er ikke, når den lukker, som jeg tror. Der er faktisk en der foran. Gå væk. Det er løgn. Skal ned den vault, uanset hvad der sker. Vi åbner nu. Nice. Så er det altså bare at jeg kommer ned. Vi skal bygge så meget, fordi vi skal altså have lootet. Det allerførste loot, jeg kan tage af våben. Ej, så er den der med. Jeg skal tage noget ordentligt loot nu. Okay, nice. Bare vi herover. Shotgun, please. Super. Og her. En sniper. Det kan være ret fedt at tage med. Og chok, vi skal vi også have brug. Så lad os lige få brugt den her flowberry her. Vi har slet ikke fuld shield, efter vi blev ramt lidt. Men hvordan kommer vi op, når han er deroppe? Vi er faktisk ind i bilen. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men han sidder i bilen nu. Der kommer en anden person. Og det er perfekt, det der. Den her lilla, den tager vi. Så skal vi bare lige skynde os over til. Så skal vi lige have modtet den. Så drumbag på. Tager vi den der. Den er bare på. Så tror jeg faktisk, det var det. Så er det bare, om vi kan komme op herfra. Så kan vi altså kun bruge den her shotgun her. Så den her AR. Eneste to, vi kan bruge. Lad os prøve at komme omgang. Det var så mærkeligt, det der. Er du bare derinde? Det er dumt, det der. Du er så færdig. Altså, jeg ved ikke, hvorfor folk gør det der. Men at bruge et lyn lige foran en. Altså, bare jeg kigger op, så kan man læse gratis. Lad os lige. Du kommer ned her. Bil.
på en anelse vejen. What? Den teleporterede bare. Det er sindssygt. Kan vi køre den op måske? Det er så underligt der, men... Altså, vi kommer ned. Lad os lige få poppet det sidste flowberry. Så vi får, ja, næsten full shield. Så kan vi lige tage sådan en der banan der, så lige spise en gang. Og så skal vi ellers bare op igen. Hvis vi kan få den her bil her. Nogen, der er fighter hernede. Der skal jeg så meget ned. Jeg kan se dem lige der. Jeg glemte at sætte noget safety corn på. Men rammer der stadig okay. Så snupper vi de der ting der. Det vi nu kan. Der er en herinde. Skulle lige der. Nice. Det var endnu et kill. Men skulle jeg måske gå hen og tage sniperen med, fordi det kunne også være rimelig sjovt at snipe nogen. Det tænker jeg, vi gør, så kan vi droppe de her big shields her. Hvis de går ind i akonen her, så dropper vi big shields, fordi så går vi ned og jeg henter en sniper. Og hvor er den så henne? Det var ikke den. Herover. Jep, der var den. Kom og se nu. Så lige sætte et sigtekorn på, fordi det glemte vi før. Altså lige derop. Det er så meget godt. Kom så. Nej. Så får vi hinanden. Hvad sker der? Endelig åbner jeg bunkeren. Det var sådan, jeg begyndte at vente på, fordi jeg var så tæt på at blive at læse ud af bilen her til sidst. Så nu er det bare ned at få at lutte op en til gang. Og så please, lad os få nogle gode våben. Har vi det her? Kom godt. Vi tager den. Oh, frenzy. Ah, jeg vil godt have noget bedre nu. Jeg er ikke sikkert, vi får det. Lad os se. Ej, den er også det der. Men... Aspasius. Nu kan vi lige få kastet en gang. Og banan, der kan vi også godt spise. Ja, der er virkelig ikke nogen bedre shotgun, fordi... Hvad skal vi prøve at vinde med den her grå her? Der er en der. Og en lilla, den prøver vi at tage. Det var meget heldigt. Så lige skynder sig at få de her våbenmods på. Og super. Jeg tror jeg faktisk, vi er klar til at jeg kommer op igen. Nu tror lige, vi popper et pixel, og så tager vi minis med i stedet for. Sådan der. Super. Der er ikke mere herover. Skud. Så vil dem, der bare tage videre igen. Hvor blev bilen af? Den er der. Katanen. Det kan så... Jo, det kunne godt. Nice. Solen eller stormen rykker også igen nu. Så det var godt, at vi lige kunne tage den derude. Vi er også allerede nede på, at der kun er 12 spillere tilbage i alt. Bare ved at jeg vente på den der bunker, den åbner. Altså ret vildt. Lad os lige hoppe et medikit, sådan så vi får fuld liv. Hvis nu skal jeg fighte en. Der er så også en ny bil, der kan jeg se. Den burde vi tage bagefter. Lad os lige hoppe ud og jeg får snuppet den. Så tager vi spacis med for dem, der har kørt. Er han væk der? Det havde jeg jo set. Men jeg bare udenom. Der er både en medalje til venstre for mig og til højre for mig. Ham til højre, det er både en, der har den der Grimgate og så den der Siphon-medalje. Så hvis vi kunne få de to hold til at fight, det kunne være så perfekt. Det er godt nok meget loot her. Hvis de har fået... Jeg snupper nogle matcher skud. Andet kan vi ikke tage. Der er en, der lige er død dernede. Brug lige en med medalje. En, der virker rimelig god. Han får 120. Skal de poppe nogle minis engang? Jeg vil så godt have de medaljer, fordi de var altså de to bedste. Men det bliver ikke en nem fight. Så dør vi. Det passer lige med at åbne min væg, og så er det bare... Jeg fløj ind i boksen. Og i tredje gang, og jeg satte på, at jeg kan få den her bunker her, selvom der er ikke med medaljer den der vej der. Og jeg står, den kommer også nu. Så den der bunker, den må godt skynde sig at åbne. Jeg håber, den der nu er zonen i hvert fald lukket. Problemet er, at der er en med en medalje, der er meget gerne vil herover. Hvilket ikke er så godt. Lad os lige få poppet med igen. Det her, det bliver meget spændende, fordi... Altså, hvorfor skal du ud i stormen her? Please bare køre væk. Kom så, jeg snupper nu. Det er super. Så det er bare skynd os ned, og jeg får nogle våben igen. Der var en shotgun. Og ved det her, frenzy. Det er fristende. Lad os lige se, hvad vi ellers skal få. Har vi herover? Sniper. Det kunne måske godt være. Men lad os prøve at tage frenzy med. Den har vi ikke spillet mere. Skal lige drumback på. Og den anden her, der skal vi lige have et andet scope på. Og drumback til den. Den der, yes. Sådan der. Så er vi altså jeg er klar til at fight. Det eneste mangler, det er bare lige at få healer lidt. Jeg ved, kan man tage en banan ud i stormen? Jeg tror det ikke med den. Prøver vi, for det kan man godt. Så er det bare op igen. Og så bilen her, ind i den. Så vil dem, der bare køre videre igen. Og den her gang her, der er altså ned på, der er 18 tilbage i alt. Så der er nogen flere tilbage i det her game i forhold til det forrige game. Så det eneste, hvor man kan bruge det, altså den her frenzy her. Så har vi en lille assault rifle. Hvordan spiller der? Det var første kill. Nice. Så det der kan vi også lige få poppet, så vi får fuld liv. Så vi er ellers bare klar til at fight den næste person, vi ser. Der er i hvert fald en her meget tæt på, der har medalje, kan jeg se. Der var en derinde. Jeg tror ikke, det er medaljen. Vi der skud herover, det kunne snakke nærmere med medaljen. Yep. Jeg tror også, det er. Fordi de blev færdige med at fight, så det er perfekt her. Ramt. Altså, flere skud efter mig. En dernede. Han får 50. Du var så forvirret på den der person foran. Så fik vi altså begge medaljer. Chris, det var endnu et kæld. Så skal vi skynde os at få healet op, fordi vi mister også en god chat liv. Og der er flere fodtrin lige derude. Vi kan ikke tage den der mific af jer. Den er sindssygt god, men desværre ikke. Jeg har set dig. Ja,
Jeg gad så gerne have sniper med, fordi den glemte jeg over ved den der bunker der. Men den kan vi ikke tage. Så vi har faktisk to modeller nu, som man kan se. Og faktisk en tredje, fordi den har vi på ryggen. Den går bare ikke noget. En, der skyder hernede. Oh, skifter sæd. Skyder. Nice. Og en til der. Det var to hurtige kills. Det var sted, hvor der kun er to andre tilbage nu. Og den person, der har de andre to modeller, altså på vej op, som vi kan se. Ja, så klar til at fight. Og for 21. Au, den gjorde rimelig ondt. Hjæl. Vi tager lige en lille smule væk. Den kan vi ikke nå. Hjæl. Og tilbage igen. Hvorfor er det her minisær? Wow. Så får vi en tredje. Jo. Okay, nu får vi altså en til bunker med den. Igen, der er en med der medaljer der, der er meget tæt på. Jeg tror, det er ham fra Grimgale. Så det her, det skal gå så stærkt. Så super, vi er nede. Og det skynder så at finde loot. Eller nogle våben, som vi kan bruge. Og shotgun. Nice. Vi får noget bedre. I den kommer. Og den der tager vi. Så prøver vi at spille med en. Jeg kan ikke gå i det her game her. Åh, lige om lidt. Tør det åben. Ja, det tænkte jeg godt. Du er så snit. Kom så. Okay, nice. Så kommer med den der medalje der. Jo, perfekt. Så tager vi begge medaljer. Okay, sindssygt. Hvorfor faktisk kun der var en medalje, men alt det der andet der, det kan vi ikke tage. Men flugbøven der. Hvor kan jeg skulle tage? Flugbøven kan vi lige få poppet, fordi jeg tror selv ham med et snipeskud, tror jeg. Men nice nok, så har vi altså de to bedste medaljer nu. Så lad os lige spænde der game her. Med forsøg nummer 4 eller sådan noget. Så tager vi Big Steals med igen. Lige nu har vi altså Siphon medalje, og der får man altså 50 liv, når man dræber nogen. Der er altså ingen grund til at have Amelis med. Hvor spændende den der. En guld en. Okay. Så skal vi lige herhen og få sat Drummack på. Så vi har 5 skud i. Så på den her, der er drummag, snupper vi den der. Så har vi altså nogle sindssygt gode våben nu. Så gode de nu kan blive. Så lad os ellers bare komme afsted, sådan, så vi kan komme hen og skyde på bossen herovre. Så vi kan se de næste zoner. Så går de der. Det var dig. Det var en til. Og lige her i kortet. Så nok den bedste start, vi har haft i meget lang tid det her. Men der kan vi lige spise, sådan, så vi får fuld liv. Så nu har jeg bare at vente at spille her. Du er mega snit. Okay, skyder du bare ned. Det var du stadig klar på det der. Du fik altså ramt os en lille smule, men fordi vi har den der safe med det der, så har vi fået livene tilbage igen. Lad os ellers bare tage Rift, og så komme op til The Loot Island. Taget fladet der. Den anden her. Nej. Det var ikke meningen. Yeet. Jeg skal så meget væk. Ja, det var tæt på at gå meget galt. Så kan man få poppet der Big Shield. Så tager vi lige noget Flowberry. Så lad os lige se, om vi kan finde et medkit derovre. Og så lige et healing ind her. Så tager vi den der. Og tænker faktisk lidt, om vi skulle købe 3 medkits med i stedet for den her Flowberry. Vi har altså stadig 2 Big Shields, så det tror jeg, vi gør. Og så der har de andre to modeller, der er meget tæt på. Og hvor er du henne? Ja, det var sindssygt forvirrende, det der. Yeet. Jeg er bare ved med at følge efter mig. Gå væk og få poppet Pixel her. Jeg ved ikke, hvor han kom fra, men jeg skal lige lov for en vis, hvor jeg var henne. Og der er en til Flowberry. Så tror vi tager i stedet for Pixel'et. Kan jeg svært, der er mere loot herfra. Det er bunkeren, hvor vi startede med at loot. Det er meget svært fald. Det var meget lækkert. Ekstra medkit. Jeg tror, det var det. Storm kom også, så jeg skal bare op igen. Jeg får 53. Du crackede. Han blev stipet. Vi fik dig. Det var fra Luda den dag, så det var perfekt det der. Vi skynder så at have alle medaljer. Nu skal vi ikke blive snipet. Så tager vi kronen der. Så var der en medalje, der røg herned. Når der næste zone, det bare videre den vej her. Og sted på, der kun er 3 andre tilbage nu. Ind i bilen. Det er den tidligere bil. Kommer tilbage til bunkeren og den her bil igen. Og faktisk en riften tager jeg afsted for. Hvis vi åbner kortet, så næste zone den altså herover. Lad os prøve at komme den der vej. Vi skal også lige have farmet flere match, fordi jeg har brugt alle mit træ. Så der kun 2 tilbage. Og jeg tror, de fighter. Yep, det gjorde de. Så er der kun 1 person tilbage nu. Jeg er så klar til at fight. Vi får flugtbæret lidt. Så en, der er rimelig god. Så en til næste zone. Jeg lagt så mange match tilbage, det er altså ikke så godt. Det er meget spændende det her. Vi går lige derovre. Du er så færdig nu. Det der, det laser sindssygt meget. 31 hvid. Du kommer ikke til at overleve det her. Skyder dig bare ned fra bunden af. Så hvis du kunne lide Jones, så giv en kæmpe stor like, og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.